agergang. Ja, du er bag din drømmescene. Det er fuldstændig forbudt område for alle drømmere. Drømmescenerne er virkelige. Man kan ændre folk gennem drømmene. Mina, er der tid til at stå op? Har du sovet godt, Mina? Ja, far. Hov, Viggo. Der er jo vitterligt intet Insta her. Oh my god, oh my god, oh my god. Min nye papsøster. Kom, selfie. Det er stil, det er pop. Girls. Mor, jeg tænker sushi. Vi putter bare det her i fryseren. Ikke, Mina? Jenny har over 1000 følgere. Flot. Hvorfor skal de flytte ind her? Har du ikke lyst til at være en rigtig familie igen? Hun har tænkt sig at sende mit marsvin på dyrehjem. Jeg kunne måske overveje at ændre hendes drøm en lille smule. Det kommer til at gå galt, Mina! Hvordan gik drømmen ellers? Hvad tror du selv? Jeg kan ikke arbejde i den her varme. Det er jo umulige forhold at skabe noget som helst.